skal lege gerne min film mod på YouTube med mine to søde marsvinunger, Perle og Laban. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube med mine to søde marsvinunger, Perle og Laban. Og det er bare, så I ved det. Så nu ved I også det. Og det er bare med om at få det gjort lige med det samme, når I får tid til det. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der.